Vi vil lave et outfit of the day i dag. Og jeg har bare sådan en halskæde på, som jeg har fået i fødselsdagsgave af en af mine rigtig gode veninder. Hun hedder så Josefine, hvis I lige vil vide det. Jeg ved ikke, om man kan se den, hvis den lige gider at fokusere. Yeah. Men den har jeg så på. Så har jeg bare sådan en rød, eller bordeaux-rød bluse på fra H&M. Og den kostede 50 kroner. Og jeps, det er en bordeaux-rød bluse. Og så har jeg denne her. Bare sådan en bluse. Sådan en. Ja. Prøv lige 2 sekunder. Gider du godt holde din kæft, hva'? Hold din kæft, for det er irriterende at høre på. Ja. Ja, der ved jeg faktisk ikke, hvorfra jeg har fået den af min mor et eller andet sted fra. Så har jeg de her Rascals bukser. Som jeg så har fået inde i Quint. Ja. Ej. Sådan der. Og der er sådan nogle spøjse lommer i, man kan sådan stikke sin hånd igennem. De er sådan dejlige bløde, og de er bare rigtig rare på. Og jeg har ikke noget indenunder. Nej. Så har jeg hårspænder i. Og så har jeg de her så øreringe i. Jeg ved ikke lige, hvor fine de ser ud, men det er en sløjfe og en lille diamant. Som så ikke er rigtig, men okay. Næh. Men så har jeg lige min makeup. Men ja, det var så bare lige outfit of the day. Men farvel, husk at subscribe. Og kom til op.